Hvis jeg skulle beskrive Skænglas som en arbejdsplads, så er det en arbejdsplads, hvor man er vældig, der er gode kollegaer, der er altid hjælp at få. Det er bare rart at komme på arbejde. Og det er et sted, hvor man føler sig velkommen i hvert fald. Vi er jo lidt ligesom en familie. Vi hjælpes jo ad om alle ting. Mit navn, det er Nikolaj. Jeg sidder som intern salg og har siddet der i 1,5 år, og ellers har jeg været i Skænglas i 5 år. Og jeg hedder Thomas. Jeg har været i Skænglas i snart 5 måneder som elev, og jeg sidder lige nu som elevsælger. Hvis du skulle beskrive en helt almindelig hverdag som elev ved Skænglas? Det vil starte med, at jeg kører op til Skænglas, siger godmorgen til alle, tænder min computer, og derfra starter en ny dag. Pludselig skal jeg sidde og hjælpe kunder, nu skal jeg tage bestillinger, der kan ske så meget forskelligt om dagen. Så hvis der er nogen, der spørger dig, hvad laver du? Hvad svarer du så? Jeg sidder som sælger, og hvis de spørger, hvad jeg laver som sælger, så hjælper jeg kunder. Hvordan er det at være elev her hos Skænglas? Jeg synes, det er fantastisk at være elev her. Jeg føler, at alt tager godt imod mig. Jeg føler mig velkommen her. Jeg føler mig nogle gange ikke engang som en elev, fordi jeg føler mig som en normal medarbejder. Der hvor jeg kan mærke, at du gør en forskel og også tager ansvar og initiativ, det er jo, når jeg har rigeligt at se til, du er ikke bange for at komme og spørge, om du skal hjælpe mig med noget. Selvom jeg nogle gange sidder med nogle store og knap så sjove ting, så er du villig til at prøve at hjælpe der, hvor du kan. Hvordan synes du, at vi alle sammen bidrager til et ansvar for, at du får en god uddannelse? Det synes jeg, alle gør. Jeg føler, at jeg får en velkommen for alle, og alle vil vise mig lidt, hvad de laver, så jeg kan se deres dage og se, hvad de laver med deres øjne. Jeg har mødt de fleste afdelinger og set, hvad de laver. Alle bidrager til, at jeg får en god uddannelse hernede. Vi skal jo hjælpe hinanden med, at du også kommer videre med din uddannelse, og du lærer det, du skal lære. Vi andre, vi lærer også noget hver dag, selvom der har været her i 30 år. Så du giver noget positiv energi. Det, der er fedt, når det bliver vanskeligt, det er, at man lærer noget nyt. Man lærer noget nyt hver gang, og man bliver næsten helt høj, når man får en vanskelig opgave, fordi det er altid spændende. Kan jeg så huske, da jeg var ude i Viborg, kunne se en rode, som jeg kan huske, jeg leverede. Det er mig, der bestilte den, og det er mig, der fik den til at blive leveret der, og så var det også en glad følelse, at man kan se noget, som du har gjort en forskel med. Altså, jeg bliver stolt hver gang, jeg ser Skænglas på luft. Kan du prøve at beskrive Skænglas med et af dine egne ord? Det vil være fællesskab. Jeg føler mig tryg hver gang, jeg møder ind på arbejde, og føler jeg bare, at alle er søde ved mig, og at man kan få hjælp fra alle. Hvis jeg skulle beskrive Skænglas med et ord, så ville det være familie. Vi er her for hinanden. Vi hjælper hinanden. Ligesom en familie gør.